Nu, kom så. Det går også se, du vil. Og så kører vi. Kør ham. Du må ikke kravle, når du er kravlegående. Mads. Løft. Tæt på dig. Du vil lave det mere. Det vil jeg høre. Hvad er det, jeg skal spænde fast? Det er sammen, man holder Lukas fanget. Vi har fanget en mere. Ej, vi skal bare vente den op, og så prøve med. Så var det, at det bare kom mange kilo Ja. på. Må vi ikke prøve det, Lukas? Jo. Ja, den vejer jo ikke så meget på sig. Okay, Du bliver så vi sagtens går løft. sikkert. Ja. Okay. Kom, Okay. Nej. kom. Er du klar? Jo, kom nu. Det må jeg faktisk ikke. Kom nu. Hvem fanden har sagt, vi må? Ja, læg dig. Sæt dig. Godt, Lukas. Er du klar? Ses. Vi har fanget en mere. Må ikke fodres. Må ikke fodres. Kan bide. Må ikke. Hej. Må ikke fodres. Kom ud.